Det jeg kan se, det er, at altså jeg efterhånden, som jeg har set et behov for flere klistermærker, for at kunne forklare nogle koncepter. Og de sidste mange gange, de har spillet, så har jeg ikke manglet rigtig noget. Nej. Så skulle det være, at man gjorde noget med blotte, at man havde sådan forskellige farver med den. Men jeg kan lige beskrive, hvad det betyder, alt det her. Det kom så af, at jeg var sådan lidt frustreret over, at eleverne ikke havde tid til at gøre andet end at koncentrere sig om selve spillet, når de spillede. Og så når jeg skulle forsøge at forklare dem nogle nye taktik eller strategier, så var de så optaget af spillet, at det var svært at komme igennem med strategier. Så efterhånden så begyndte vi så at snakke om forskellige de ting, som står her. Så vi brugte bare det sprog, som vi har i backgammon ellers. Og så er det så næsten alle de begreber, som vi bruger her, har vi i dansk backgammon og også i amerikansk, britisk, international backgammon. Så er det nogle ganske få, som vi har opfundet i skolebackgammon. Og de ligger ligesom herover, de tre her. Sorteper? Yes, nemlig. Så det er Tobias fra 6. A på skolen, der har tegnet alle de her tegninger. Og jeg vil gerne have ham til at tegne sådan en blot, sådan at man kunne se, at det var både noget godt og noget dårligt. Og der tegner han sådan en djævel, og så ligesom sådan en engelagtigt. Og så kan man beskrive, hvordan at en brik, der bliver ramt, det er jo selvfølgelig skidt. Men de fleste begyndere, de ser jo, at hvis man bliver ramt, så kommer man bagud, og derfor må man heller lade være med at blive ramt. Så det man gør, er, at man ikke stiller nogle brikker, der står for sig selv. Og det betyder, at for dem, en begynder, vil jo egentlig have det som en af de dårligste måder, en brik kan stå på. Men ved at man siger, at det egentlig at man står rimelig godt, hvis man ikke bliver ramt. En blot står rimelig godt, uden at blive ramt. Og den kan være lige så godt som et punkt så, på det tidspunkt. Så der havde vi så. Og så er Michi ganske fornyligt, det er inden for de sidste få år, så han lavet det der beskrivelse af bagmændene, som han kalder glued. Og Tobias har så tegnet et punkt, så det er jo to, der holder i hånden, men de synes, det er lidt træls. Du ved, han har ændret fingeren op i øjet. Det kunne også godt være bare punktsankeret. Altså man hopper ud på 18 punkten. Hvis man har et anker på 18 punkten, så er det også temmelig tit glue. Nej, fordi eller i forhold til det her, så er det et spektrum i forhold til, om punktene er gode. Så når bagmændene står her, så risikerer man at blive låst inde. Så lige så snart man gør noget med den her brik, så har man forbedret den. Men hvad er forskellen på det her anker, og så op på glue? Det kommer an på, hvordan stillingen er. Ja, men når du starter med åbningsstillingen, det er rigtigt, at de varierer, og punkter går op og ned i værdi, og punkter er jo det samme. Jeg har ikke... Ja, det ændrer sig jo. Ja, det ændrer sig. Og det gør, at man kan snakke om det. Så jeg havde en voksen begynder den anden dag, hvor vi spillede med det, og jeg vil gerne have feedback fra hans oplevelse. Så siger han, jamen man slipper jo ikke for at tænke, og det gør man ikke, fordi det er ikke sådan, at det erstatter at tænke, men det giver, især, jeg synes faktisk, det giver mest effekt, når det er to, der spiller sammen, fordi så snakker de snakker sammen omkring, hvad er det egentlig, der sker med brikkerne. Og jeg kan give et eksempel, hvis jeg nu tager og stiller op til åbningsstillingen, så hjemlandet herovre. Og så får man jo forskellige punkter her. Og nemlig. Og så skal vi have punkter der. Og der. Så det beskriver vi så, når de er stillet op for første gang. Og så har de så en klistermærke, som
altså Tobias tegnede sådan lidt tilfældigt, for mig var det tilfældigt, at han ligesom tegnede en hat på en mand, der stod og slappede af og ikke lavede noget. Og det hed jo spare på engelsk. Den tredje brik hed spare. Og jeg havde aldrig tænkt på, at spare og spare kunne give nogen mening. Og det er sikkert ikke helt tilfældigt, at de to ord staves ens. Men man bruger jo spare også i bowling. Så du ved, hvis du rammer din sidste kejle... Er det samme en spærre? S-P-E-R-R-E. Er det ikke samme stavelse? Nej. Nå, det tror jeg. Men det er det samme udtale. Næsten, ja. Er det ikke det? Nå. Jeg var tæt den, ja. Nå, okay, jeg troede bare, det var det sådan. Nå, men i hvert fald så nej, det er en tredje brik. I princippet laver den tredje brik ikke noget. Den tredje brik laver ikke noget. Det er punktene, der lever alt arbejde. Punktene gør, at modstanderen ikke må bruge det punkt, og må blokere den anden. Det er punktene arbejder, så de to brikker arbejder. Hvis du gør noget med de to brikker, så arbejder det ikke på samme måde mere. Men spærrebrikken laver faktisk ikke noget lige nu, men den er klar til det. Så ligesom en opsparing, penge man har i banken, så kan man bruge opsparingen lige om lidt. Og den tredje brik er klar til at lave noget lige om lidt, så hvis man for eksempel laver 3, så kan man lave et nyt punkt. Ja? Det er jo rigtigt nok, som du siger, at den ikke laver noget lige nu, men vi er jo meget, meget kede af at strippe punktet og ikke have en spærre i mange situationer. Altså det er jo en stor værdi for os at have en spærre på vores punkt. Og vi er utilbøjelige til at strippe, for eksempel utilbøjelige til at strippe midtpunktet tidligt i spillet, ikke? Ja, men faktisk, at det blev sådan, at det var man meget mere bekymret for førhen. Altså både midtpunktet og spares har ændret værdi gennem de sidste 10 år, 10-15-20 år. At i gamle dage, da jeg så begyndte at spille, og du har spillet i længere tid, end jeg har. Ikke ret meget længere. Nej, men midtpunktet, der gjorde man rigtig meget. Det gjorde man, snakkede man virkelig meget om. Man skulle holde på midtpunktet, man skal ikke opgive midtpunktet, og der var midtpunktet, der kontrollerede hele. Mens Trabi har ikke engang sagt, midtpunktet, det er bare bygger, som man kan trække ned. Så gode spillere i dag, de er meget mere villige til at opgive både spares og opgive punkter. Ja. Og tænke faktisk på, at den tredje brik er noget, man skal arbejde med. Mens den fjerde brik, den laver faktisk slet ikke noget. Og selvom nogen kalder det sådan noget semi-stribe, når man flytter den fjerde brik, så skal man kigge på, når man kigger på den fjerde brik, så ser man, at den faktisk ikke laver noget. Og der har vi begyndt at kalde sortepærer, fordi i danske kortspil, jeg ved faktisk ikke, om det er dansk. Jeg har bare aldrig set det. Det er meget kendt i Danmark. Ja. Men sortepærer er sådan et kortspil, som kender I det? Nej. Men det er kortspil, og deler ud, og det er typisk børn, der spiller det. Og så får det uddelt et sortepære. Nogen får det, ingen ved, hvem det er, der har den. Men hvis man har den, så skal man af med den. Fordi hvis man har den til sidst, har man fået sortepære, og man har tabt. Ja. Den, der ender med sortepære, har tabt. Det er et kort. Det gælder om at få så mange stik som muligt, og ikke få sortepære. Hvis du har fået sortepære, så er du... Ja, og jeg begyndte at snakke om sortepære med en fjerde brik med børnene, fordi det var så svært at forklare, hvad stacks betyder, altså stable betyder, fordi de sagde, hvorfor er det dårligt? Nå, men det er fordi, det er ikke dårligt lige her og nu, men det er dårligt senere. Bill Roberti har kaldt stable eller stacks som silent killers, fordi de dræber din position på lang sigt og ikke på kort sigt. Så jeg var egentlig tilfreds med at bare sige, sortepære, I skal af med den, og så var det lidt lige meget for mig, om de forstod det, altså i starten. Men klistermærkerne har gjort, at de begyndte at spørge faktisk. Yes. Og så super sortepære, det var noget af barn, der bare sagde, jamen hvis den fjerde brik er sortepære, så må den femte brik være super sortepære. Børnene er lidt logiske. Yes, og så det kalder vi det bare, sådan femte brik er super sortepære, det er endnu værre, det er endnu vigtigere at få i spil. Og gigasortepære, det blev bare sådan, det måtte jo være, hvis man så løb ud med den 6. Så jeg vågnede om morgenen en dag, og så tænkte jeg, men så betyder det jo faktisk, at 6-5 er et dårligt slag. Fordi hvis... skal lige have super der.
Hvis man løber her i klistermærkelogik 6-5, så skulle man bytte den her, som er herovre, med en gigasortepære. Så er det jo dårligt slag. Og så tænkte jeg, men så måtte vi jo have en anden klistermærke, der er ligesom kompliceret for det. Så derfor så fik vi så den her one man back. Og det er der kun en af, fordi det hedder one man back. Så hvis der bliver slået 6-5, så kommer den her op, og så bytter man så bytter man brikkerne herover. Så den her vil blive byttet ud med en one man back, som er rimelig godt. Og den her vil blive byttet ud med en gigasortepære, som er forholdsvis dårligt, men trods alt så har man brikkene sådan der. Så hvad hedder det? Så sådan ser det ud. Så er det meningen så, at de spiller så 2-2, og så... altså 2 på hvert hold? 2 på hvert hold. Consultation? Spiller en normal backgammon consultation. Snakker om det. En spiller slår terning og flytter brikker, ligesom når vi spiller consultation. Og så er den anden spiller diskuterer med dem og sørger for at få byttet brikkerne. Så man flytter normalt, og så når man har taget terning op, så bliver det byttet med klistermærke. Og det viser sig, at ham jeg havde til undervisning, vi spillede først et spil uden klistermærke, og så med klistermærker, og så spurgte jeg, hvordan synes du det var? Så siger han, lidt forvirrende, men ja, det er meget visuelt, og man slipper ikke for at tænke sig. Og så spillede vi en kamp til 5, og så var han ved at lave en fejl, og så siger jeg så, bare tænk klistermærker. Så uden at give nogen råd, så sagde jeg bare klistermærker. Så flytter det om, så flytter det rigtigt med det samme. Og jeg følte faktisk, at det hjulpet mig i mit spil, og tænke sådan, og så husk at tænke på, hvad er det, man egentlig får ud af at trække. Altså på dit niveau, synes du også, det har været hjælp? Det kan gøre det lidt nemmere at forstå, hvad er det, jeg egentlig laver med brikken. Ja. Det er mere direkte vej til det. Så det var det, jeg tænkte, vi kunne snakke om. Og så havde jeg også forberedt nogen med dobbeltterning, fordi det tænkte jeg, at I gerne ville vide noget om dobbeltterning. Så skal vi gøre det nu? Ja. Yes. Så jeg venter bare de her, så hvis folk kigger på videoen senere, så må de bare lide med det her forvirring med siden. Så vi spiller uden klistermærker? Vi spiller uden klistermærker lige nu. Altså, det kræver også lidt, det er jo lidt ligesom, når man skal lave en kompliceret ret første gang, og spille med de klistermærker. Man skal lige hen og kigge i opskriften, og så lige tænke her. Ja. Men jeg vil sige, at det var ikke forvirrende for børnene. Jo, det var forvirrende for de børn, der har spillet for lidt. Ja. Jeg har prøvet at spille med nogle 3. klasse, de har simpelthen ikke spillet nok backgammon til, at de har styr på. Man skal nok have spillet 5-10 partier uden klistermærke først, og så er man klar til næste stadie. Men det jeg vil vise jer lidt med dobbeltterning, det har I sikkert alle 4 oplevet. Jeg har i hvert fald oplevet rigtig mange gange. Så alle fem har sikkert oplevet. Alle 5 har oplevet rigtig mange gange. Det er det der med, at man ved, at backgammon, at dobbeltterning er påvirket af matchscore. Vi ved, at matchscore har en betydning, og nogle matchscores har vi lært meget om. Men når vi sådan spiller holdturneringskampe eller længere kamper, så kan det godt være sådan lidt forvirrende, sådan, hvordan er det, altså hvor meget er det, man egentlig skal justere. Så et godt sted at starte, det er at vide, det var perfekt, at du har den helt perfekt. Så et godt sted at starte, det er at vide, at når man nu er bagud, skal man dobbelt mere aggressivt, og når man fører, skal man være lidt mere forsigtig. Men hvor meget mere aggressivt, og hvor meget mere forsigtigt. Så jeg har fundet en meget vigtig position, og det er, man forestiller sig, at modstanderen slår 5-2. Hvilken score skal jeg lave til dem? Det må gerne bare være 0-0 lige nu. Okay. Og så bliver det slået 5-3.
Og så bliver det slået dobbelttræ. Det danses nu, og så skal rådet forholde sig til at dobbelt. Har I nogle meninger? Hvorfor er der 4 på 8-punktet? 5-2, 5-2 og så 5-3. Der er 4 på 8-punktet. Ja, 5-2. 5-2. Vi starter Nå, 5-2. okay, ja, 5-2 okay, og 5-2. ja, jeg tror, jeg kan klart. Jeg håber opmærksom. Og hvad sker der så, siger du? Og så bliver det danset, og så der står 0-0, så hvad gør vi med dobbelttagning? Ja. Jeg tror, det har vi ikke dobbelt nu, hvis det er 0-0. Du vil have lidt dobbelt. Hvis jeg får i dobbelt, jeg tager det. Er der nogen af jer, der er dobbelt? Jeg tror også, jeg venter en omgang. Okay. Der skal en del mere til. Jeg synes, at jeg er Ja. 3 meter og en træsko fra en dobbling her. Jeg vil gerne have et punkt eller en... Du vil have noget mere? Ja. Yes. Så til 7 her. Skal vi se. Så står det 3-5. Cube action nu. Så nu er det rød mangler 4 og hvid mangler 2 point. Jeg vil være mere tilbøjelig til at doble her. Ja, jeg tror, det er dobbelt take nu, fordi det er gammel viser på hele kampen. Og så jeg tror, det er vi kan bare tage det, fordi hvis han kommer ind næste gang, hvis han kommer lidt mere heldig, den vinder hele kampen. Hvad siger Fredo? Ja, jeg tror, det er forkert dobbelt. Jeg tager dobbelt, jeg tager 2-4. Nej, det er rød, der mangler 4, og hvid mangler 2. Og det er rød, der dobbelt. Ja, jeg tager. Hvis rød dobbelt. Dobbler du? No. Ja. Altså, jeg dobler helt klart. Ja. Ved 4 væk, 2 væk, der dobler jeg på fornemmelsen af medvind. Altså, alt dobler på. Altså, hvis jeg mener, at jeg har trusler og er 20 gram over 50%, så dobler jeg. Ja. Og især ved 4 væk, 2 væk, hver gang der er en dans, så er det sådan en middagsklokke. Ja. Kubklokke. Ding, ding, ding. Ja. For mig. Ja. Hvad siger du? Nå, men hvad jeg siger, altså jeg har undersøgt det. Nå, men altså nu har vi sagt, hvad vi mener. Nå, men Christian har ikke sagt det. Nej, jeg troede, han sagde. Jo, altså jeg siger... Du dobler. Jeg er væsentligt mere tilbøjelig til at doble her. Jeg tror faktisk, jeg vil doble, fordi jeg har det der lille bitte forspring. Ja, okay. Yes. Altså, XG er tar, men meget er marginalt. Og jeg har lavet en rollout, der faktisk er et lille pas. Meget lille pas. På 12... På den her score her. På 12,96. Altså på fuld rollout. Ja. Så det synes jeg er en god, det er et godt udgangspunkt for at sige noget om, hvor nemt det er at tage. Fordi rådets forbedring er egentlig beskeden, hvis du tænker på 0-0, som vi sagde sådan, nej, det vil jeg ikke dobbelt, jeg skal mere, og det sagde I alle sammen. Så det er jo en beskeden, fordi man har lavet et punkt, men det er ikke flere blots end den blot, der ligger her. Og så, eller det er jo også den, men jeg mener, det er ikke nogen blots herude. Og så røde har jo egentlig kun slået 5-3. That's it. Også fordi, set fra Hvids perspektiv, så Hvid er temmelig ligeglad med, om der står 5-4, eller altså det er det samme antal, det er det samme antal kampe, partier, som rød skal vinde, ikke? Ja, altså man kan sige, at hvis Hvid på en eller anden måde kunne se i fremtiden og vidste, at man kan ikke, jeg kan ikke tabe gammel her, så vil man det faktisk tage lidt mere end normalt. Men det er fordi, at gammel er ekstremt dyr. Gammel gør, at man taber kampen lige nøjagtigt. Så hvis man bare passer, står det 5-4, som Michael siger. Men det er også fordi,
at et ulige antal væk. Her der er rød 3 væk. Ja. Altså fraregn backgammon, så er rød stadigvæk 2 skridt væk fra kampen. Ja. Ikke? Ja. Men nu er rød kun, eller to partier, nu er rød kun 1 parti væk fra kampen. Mm. Så rød er ligeglad, eller hvid er ikke så ked af at give et ikke-skridt væk på den måde. Ja. Så hvis det nu bare er et løbespil, så kan man tage ved 20%. Og det normale er mere end 20, altså 22,5, hvis det nu er 0 til en anden gang. Ja? Jeg vil gerne bare spørge dig, hvor det starter med 5-4, og så bagefter, det bare hedder med 3-1. Yes, altså det vil sige, det bliver startet 5-4 først. Nej, 5-4. Ja. Yes. Og så bagefter hitte, yes. Og så pas-4. Ja. Men, det vil jeg godt, det bliver super godt. Men hvis det bliver 5-2, at hvis, selvom vi vinder det gerne, det bliver ikke færdigt, og så men det bliver stærkere her. Har vi en doubling i det er et godt spørgsmål, men jeg er faktisk ved at bygge op til denne position, så jeg vil lige sige det. Jeg vil lige tage det andet først, så kommer jeg tilbage til den her position. Så det er et super godt spørgsmål, men you're way ahead of him. Ja, fordi det er denne position er lige nøjagtigt pas ved den her matchscore med 5-3. Og så skal vi lige se det fra. Så vi skal lige se, om rød skal doble, altså hvad for nogle scores skal rød doble denne position. Hvad for nogle scores skal rød doble denne position. Og jeg kan afsløre, at det ikke er ret mange, men hvilken scores vil lige doble på i en 7-pointskamp. Ja, kan man gå og post Crawford? Ja, post Crawford tager vi ikke med her i den. Så vi har alle muligheder. Hvornår skal det dobles? I vil ikke doble ved 0-0 sag. Men er der andre, I vil doble på? Her vil jeg nok også. Ja. 0-4? Ja, jeg tror jeg. Mm. Og 0-5, der vil jeg helt sikkert gøre det. Mm. 0-3 er jeg ikke helt sikker, men 0-5 der er helt sikker, og 0-4 der er temmelig sikker. Mm. Jeg dobler i 0-4, men ikke i 0-5. Fordi i 0-5, hvis du taber hele kampen. I 0-4, det kommer igen til. Ja, og det er jo rigtigt. Det er også en tanke. Det er rigtigt. Hvis man er bagud 5-0, og man taber partier efter man er dobbelt, så har man tabt kampen. Men man skal også huske, at hvis man havde tabt partiet, så er man bagud 6-0 Crawford, hvor man kun har 9,3%. Så man risikerer ikke så meget, fordi man har kun de der 9,3. Og plus, eller minus, man har det der, at når modstanderen mangler 2 point, vil man gerne doble aggressivt, fordi hvis man taber en gammel, så er det går også lige meget. Så jeg mener, man risikerer ikke dem. Det er ingen risiko, fordi så man går efter, at når det går godt for en, så får man dobbelt. Plus, at man dræber dobbelttagning. Så det er så snart dobbelttagning ligger herovre, for den spiller, der mangler 2, så kan det ikke ske noget mere med dobbelttagning. Så det er derfor, man plejer at sige, at når modstanderen mangler 2 point, skal man doble aggressivt. Og man skal også doble den her. Man skal altid doble den her position, når modstanderen mangler 2 point. Og det er rigtigt, man skal doble ved man skal doble ved mangle 7, mangle 3. Og så selvfølgelig også, hvis det er mere, det var sådan 8, 9, 10, 11, skal man også doble. Og så skal man doble, den her 4-3. 4-3, det er en meget aggressiv score. Ja, det er rigtigt. Og i det hele taget er man meget aggressiv, når man mangler 4 point. Altså den der dobbelt er meget aggressiv, når man mangler 4 point. Fordi at når man dobler, når man dobler, og man vinder en gammel, så vinder man kampen. Hvad med nu? 3-2, det er jo en spændende score, fordi nu fører den spiller her. Og når man fører,
så skal man være mere forsigtig. Men det der er den mest aggressive af alle førerscores i hele backgammon. Uanset om du fører 1-0 til 25 eller 1-0 eller sådan noget. Altså den er en meget aggressiv matchscore. 3-1 er en pussy en. Fordi 3-1, der er det nogle positioner, hvor hvid skal droppe mere, end hvis der står 0-0. Men ofte går det sådan lidt lige op. Og det er ikke fordi, at den der bagud ikke er ked af at tabe en dobbelt gammel. Men det er fordi, at redoblingen, når du er bagud med 2 point, så redoblingen bliver super aggressiv. Og derfor kan man tage mere. Og det bliver mere og mere ekstremt. Så mangler 4, mangler 7, der kan man tage endnu mere. Mangler 4, mangler 8, der skal ham, der mangler 4, skal begynde igen at være meget forsigtig, selvom man mangler 4 point. Så det er nok det, jeg har studeret mest, det der mangler 4. Og det tager gigantiske hop imellem hver point, som den der bagud har. Eller den fører bagud. Den tager sådan nogle hop på 150 til 200 i equity. Hele vejen igennem. Det er helt vildt, den score der. Jeg kan godt huske, dengang du brugte meget tid på det. Ja, og jeg bruger det stadigvæk. Jeg bliver stadigvæk overrasket. Jeg plejer at sige, at mangle 4 det er storebror. Der må det hele fra mor og far med dobbelttal. Og mangle 5, det er lillebror, der må ikke må nu. Tidlig i seng, og må aldrig ud, og må ikke mødes med venner eller noget sådan. Mangle 5 må man må simpelthen ikke dobbelt så meget med mangle 5. Det er den her score her. 2-0 for eksempel. 2-0 der. Meget forsigtig score. Så han mangler 5, og han fører. Ja. Nå, men så vil jeg tilbage til den position, du snakkede om. 3-1. Fordi det her, den position før, det var et marginalt pas. Det er ikke det her billede ligner. Så vil jeg spørge jer. I kan godt regne ud, at det her må være et stort pas ved mangler 4, mangler 2. Altså den her mangler 3, 5. Men så vil jeg spørge jer, hvad for nogle scores vil I ellers passe på? Altså hvilke andre scores vil I passe den her position? Og vi kan også gøre det sådan. Her. I må selv vælge. Kan den kun gå til 15 den her? Ja. Ja, okay. Så er det en kort kamp. Godt, så I må selv bestemme, hvad det skal stå her, hvor I vil dobbelt. Altså når den her... Hvad? Nej, jeg mener, hvor det er et pas. Hvor hvid skal passe denne position. Hvornår skal hvide passe den her position? Ja, altså det er et pas ved mangle 4, mangle 2, fordi det der var jo et pas. Ja, klart. Og det er pas i for mange situationer. Altså... Ja, hvorfor ikke? No. Hvis de spiller til 15. Ja, 15. Ja. 13-11 til rød. Så rød fører 13-11. Nej. 13-11 til rød. 13-11. Altså mangle 4, mangle 6. Er det ikke meget nemmere Hvis de spiller til 15. Det er ikke alle, der er vant at bruge det til. Mangler 4, mangler 2. Mangler 4, mangler 2. De spiller til 15. Ja, mangle 4, mangle 2. Yes. Ja. Jamen det var jo et pas. Det er et pas. Ja, det er stort pas. Ja. Men mangler 4, mangler 3. Den er altid kryptisk. Ja, 4 mangler 3 er en af de faktisk den sværeste score. Den er svær, fordi hvis man dropper den, så kommer man i gammel go. Så kommer man i 4 væk, 2 væk. Nej. Så kommer man i rød væk. Mangler 2, mangler 4, mangler 3. Hvis man passer den, så kommer man i 3 væk, 3 væk. Ja. Jeg skulle lige, du ved. Ja. Man skal holde tungen lige i munden, når man taler om matchscores. Ja. Men grund til at vi alligevel gør det lige her, det er fordi, at når du har matchscores, så er det godt at have nuancer. Fordi
man vil jo så gerne sige, jamen gør altid sådan, eller vær altid forsigtig med det, men vi har brug for nogle sådan holdepunkter, nogle holdeting, og derfor har jeg taget udgangspunkt i bare positioner, som vi kan huske, fordi de her positioner har vi set, altså alle vi har været i den her position her, så det er nemmere at huske, og nu vil jeg bare give facit, og facit er, at det er kun én matchscore, man skal passe den. Det er mange 4, mange 2. Alle andre kan man tage. Ja. Og alle andre er den blunder. Er det mindst den blunder at passe. Ja. Så det siger lidt om mangle 4, mangle 2 score. Hvis mangle 4, fordi det her det er en dobbelt blunder, mere end en dobbelt blunder, at tage den med mangle 4 og 2. Koster 0,186. Kæmpe fejl at tage. Og alligevel er den blunder ved alle andre scores at passe. Så det er mangle 4, mangle 2, den opstår ikke så tit. Men hvis den gjorde, så spiller vi alle sammen dårligt. Og det er jo meget svært at huske alle de der matchscores. Ja, men bare man husker mangle 4, mangle 2. Lige præcis. Ja. Mangle 4, mangle 2, det skal simpelthen sige bzzzt. Ja. Men hos jer, når I ser den. Ja. Både når I mangler 4 og når I mangler 2. I skal være klar over, at det her det er noget helt. Ja. Det er en helt ny verden. Præcis. Eller en helt speciel verden. Præcis. Og checkerplay er også forskelligt. Fordi hvis så sådan, at det bliver dobbelt og taget, så den, der fører, er ligeglad med gammens. Den, der bagud, spiller gammel go. Hvor gammens er lige så meget værd som at vinde. Så hvis du kan vinde 60% og 20% af gammens, så er det faktisk et pas. 60%, og 60% er bare en lille fordel. Ja. Så det her det er mere end 60%. Nå, jeg vil gøre den lidt sværere. Nu kommer den lidt, altså, nu er det blevet, jeg viser lige fra starten. Så det bliver spillet sådan her 4-3, og så bliver det spillet 3-1 sådan her. Nu er det en blot her, så nu står rød bedre end før. Og han spiller 4-3 på den måde? Ja. Så det er nogen, og det er helt, det er okay at spille 4-3 på den måde. Men vi ser det ikke så tit. Nej. Altså. Nej. Vi ser jo enten... Undskyld, jeg skal lige tilbage til den her igen. Undskyld. Jeg skal lige tilbage til den her, fordi jeg skal lige snakke om, hvornår kommer dobbelt den her. Så nu taler vi om rød, hvid er lige danset, og rød er dobbelt. Og jeg kan fortælle, at det ikke er en dobling med 0-0. Men hvornår vil man doble den her? Rigtig mange 4 vækstscores, tænker jeg. Ja. Altså, ja, mange 4, mange 2 var pas. Ja. Og mange 4, mange 3 ville doble. Ja, der bliver doble. Og mangler 4, mangler 5. Måske. Ja. Det kan man Rød mangler 4, og hvid mangler 5. Der bliver jeg også lyst til at doble. Altså han har lige danset, ikke sandt? Ja. Jo. Ja. Mangle 4, mangle 5 er en lille note. Det koster 20. Ja, men jeg har vel lyst til det. Ja. Det er en lille note, og det siger lidt, fordi det er jo igen, det er ikke en specielt overvældende position. Han har 8 brikker, han har fået 5'eren, det er ikke flere plads. Og til gengæld kan man doble mangle 4, mangle 5, kan man doble. Mangle 4, kan man godt doble. Jeg viser dig en mere fisk. Hvad med mangler 5, mangler 4? Mangle 5, mangle 4 kan man ikke. Fordi man er bagud. Hvad? Skal man ikke bare doble lidt til der, når man er bagud? Ja, men det er jo så det der med lillebror. Altså lillebror må ikke så meget. Okay. Men det er rigtigt nok, altså hvis det står, hvis man er bagud for sådan 5, mangle 3, eller mangle 5, mangle 2, kan jeg godt høre jer lillebror. Ja. Nå, men så mangle 5, mangle 2, der kan man godt doble den der. Men hvis du er mangler 5 mod mangler 4, så når du dobler aggressivt, så dobler du jo egentlig hans mangler 4. Han vil jo rigtig gerne have en dobbeltterning, når han er 4 væk. Ja. For han kan både spille efter gammel, og han har en fantastisk skræmmende rekup til 4.
Ej, den er ikke skræmmende, men det er den nemmeste leader-dobling, man kan have overhovedet. Altså man har jo ikke lyst til at se en 4-kube, når han går i mål med 4. Nej. Jeg synes, det er skræmmende. Det synes du ikke? Jamen, altså hvis du passer, så står der mangler 2, mangler 5, så man, ja, det er ikke nok, man skal doble lidt mere. Ja. Man kan tage, når man er 25%, men så skal gammons lige forsvinde også. Så ja. Så det er sådan en, så den her kan man faktisk godt doble, hvis man er bagud med nogle point. Så det vil sige, hvis man er bagud 2-0 til 7, for eksempel, kan man godt doble den her. Og så jo længere kampen er, jo mere skal du være bagud med. Men du kan sagtens doble de her sådan ved 0. 0-4 kan du doble, når det er en lang kamp og sådan. Og det er så det er ikke nok at være bagud for eksempel 1-0 eller 2-0, hvis du spiller en lang kamp. Men jo flere point du er bagud med, jo sværere er det for leader at redoble. Leader har bare ikke lyst til at redoble, når man bagud med mange point. Og det gør, at det giver den undskyldning, man har brug for at kunne doble en lille fordel, som det her er. Ja. Yes. Hvis det bliver mangler to, for eksempel, hvis de spiller til 7, og så de bare glemte på at bare begynde. Det er 5-5 til 7, og så de bare roddobler. Er det en take, de vil, eller? Ja, det er en take. Og en god dobling, jo. Ja, det selvom hvis det vil her. Det er jo en større take, så. Men mangler to, jamen der skal man jo have, hvad er det ikke det der 33%? Jo, for at tage. Men mangler to, der kan du doble på alt, ligesom du kan med mangler 4, mangler 2. Ja, men der, men der kan man også tage mere. Men for eksempel, så hvis man nu slår 5-4 her, så er det okay nu for rød at doble. Det er okay at doble her. Ja, mangler 2. Det vil mangler 2. Ja. Man kan faktisk doble bare ved at tabe åbningslæg, kan man også doble. Jeg gør det ikke, men det er ikke en fejl. XG siger, at det er ikke nogen fejl. Jeg tror faktisk, at XG nogle gange siger, at det er 0,002 fejl, hvis man dobler, efter man har tabt åbningslæg. Altså jeg har set nogen sætte åbningslæg, så 3-1, så dobler de. Og XG siger, det er okay, det må du gerne. Fordi Rød kommer til at doble næste gang. Men hvis jeg spiller i den her position, så vil jeg lige se, om Rød dobler. Jeg er jo meget glad for, hvis Rød glemmer at doble her. Ja. Så jeg vil lige se, om Rød dobler. Så jeg vil ikke bare give ham dobbeltterningen. Fordi selvom den er død. Hvad? Nej, selvom den er død. Så det mest sandsynlige er, at Rød bare venter på det. Rød står egentlig og er klar til at doble. Ja. Så, men det kunne jo være, det er mange spillere, der bare ikke ved det der med mange to, at du skal doble med det samme. Så i og med, at de ikke ved det, så vil man gerne have den fordel, at de ikke ved det. Og den får man ikke, hvis man dobler. Hvis Rød dobler ikke, for eksempel vi på 2-1 igen næste gang, for eksempel de bare spiller her, eller de bare spiller her, det vil ikke vigtigt. Og når du Rød kommer dobler, er det i stedet en take? Ja, det er easy take. Easy take. Det er easy take. Det er jo fordi, han skal have 33, og han har meget mere end 33. Altså her før slaget, før hvid slår nu, så har Rød 55%. Så 2-1 er ikke et godt slag, men han har ikke gået for 45, han har ikke tabt 12 procentpoint, der slår sådan. Altså selv det her var jo en take. Så. Der er mange erfarne spillere, som ved mangler 2, venter med at doble. Hvis de mener, at de har en edge på modstanderen. Ja. Også fordi, hvis du dobler med det samme, når det er, du har 53% mod 47 eller whatever, ikke? Så er det jo et nemt take. Men hvis du venter lidt, så kan du give din modstander en vanskelig beslutning. Ja. Og det er der rigtig mange, eller en hel del, der gør.
Harry, han går det virkelig meget high prøve. Ja. Og det er der også, det kan også give mening. Jeg dobler ikke altid med det samme 2-2 væk heller. Fordi jeg vil gerne give min modstander en svær beslutning. 0-0 til 15. 0-0 til 15. Jeg tror, det er ikke en dobbelt. Den er. Ja, jeg dobbelt. Det er dobbelt 3, 5-4, dobbelt 3. Ja, jeg bare går efter gammel. Jeg tror, det er too good for dobbelt. Okay, too good, så dobbelt pass. Ja, dobbelt pass. Ja. Ikke dobbelt pass. Jeg bare fortsætter bare det en mere rundt. Tror du, nogen tager den? Nå, du spørger det måske, du kommer til det. Jeg tager det ikke. Du tager det. Hvad Tager du den? Jeg tager det. Tager du den? Hvad var stillingen? 0-0 til 15. 0-0 til 15. Ja, 0-0. Det gør jeg ikke. Det gør jeg. Rød har så mange derovre, at jeg kunne godt finde på det. Ja. Jeg går i tab-lejren. Du tager den. Jeg tager den. Jeg går over i Så tab-lejren. vil du stadigvæk spille på too good? Han tager den. Okay, jeg tager den også. Jeg tager den også, og Sandra Lylov tager den også. Ja. XG tager den. Ja, altså det her, det er faktisk, jeg starter med en vigtig stilling, men det her er den vigtigste stilling i backgammon. Den vigtigste dobbelt. Der var 3 bits. Ja, fordi Benchmark. det er en benchmark, og fordi at det er dobbelt 3, der gør, at man forstår virkelig, hvad der sker med matchscore. Men også at der er altid nogen, der overvurderer rød side, og så overvurderer hvid side. Og så den sidste grund til, at den er vigtig, det er, at det er denne dobbeltterning-position, der opstår oftest i hele backgammon. Det er denne position, der opstår oftest. Fordi den kan opstå på 4 forskellige måder. 5-2, dobbelt 3. 5-4, dobbelt 3. 3-1, 5-2, 5-3. Og også 5-4, 5-3, 5-4, 3-1. Ja, det bliver sådan. Så på 4 forskellige måder opstår den på. Så derfor så opstår den ofte nogle andre backgammon dobbeltterning-position. Og den er meget score-sensitiv, fordi denne position vinder, jeg plejer at kalde det devil's numbers, fordi jeg snakker rigtig meget om det her devils, altså, jeg er ikke engang kristen. Men det er fordi man vinder 66,6%, 666%. Og man vinder, det er lidt uenighed om, hvor meget man vinder, men cirka 28% gammels. Og de tal gør, at hvis du er bagud, så vil du gerne tage den. Og hvis du fører, altså hvis hvid fører i matchen, rød dobbelt, så vil hvid meget ofte bare passe. Meget ofte. Jo længere kampen er, jo mere kan man tage den, hvis det bare er sådan 2-0, 3-0. Men selv 4-0 til 17, jeg tror 4-0 til 17 er en take. Men det er meget rart at vide det, fordi jeg kan huske, at jeg spillede en meget vigtig kamp, og så Freddy Nord førte 6-0, og så kom den her position. Og så er det meget rart, at når han sådan, jeg førte 6-0, og han dobbler, så er det meget rart at bare sige pas. Du ved, sådan, fordi jeg ved, at den skal man passe. Så du siger, at det er double take? Det er double take med 0-0. Ja. 0-2. Altså hvis man er bagud, rød er bagud 2-0, så er dobbelt pas. Ja. Og hvis rød fører 2-0, no dobbelt. Så hvad er det ulemper, at hvis vi bare venter et mere rundt, for eksempel, hvis det kommer næste gang pas 6 eller nogle andre, den vi har rigtig gode muligheder for at vinde gerne? Jamen, altså fordi du mener, hvis man venter... venter... Når vi doubler, så I tager det, men det er en sandsynligvis, at for eksempel de 40% eller 50% at modstanderne ikke tager det. Den vil kunne vinde kun et punkt. For eksempel, hvis du bare doubler, for eksempel Mikkel tager det, den de bare fortsætter, men hvis du doubler, så jeg tager det ikke, den du vinder kun et punkt.
Men hvis du bare fortsætter i spillet, for eksempel næste bord, hvor du double 4, eller 2-4, eller double 6, eller double 3, og så det giver gode mål. Så den, du kan bare gå videre, at selvom hvis jeg har ikke lyst for at tage det, den igen, du har sat fine kamp. Ja, nu kommer jeg med en vigtig, en af de vigtigste ting at vide om backgammon dobbelttagning. Og det er Kit Woolsey, han spiller stadigvæk, han er 82 år gammel. Han har sagt, han skrev en artikel i 1991, og den hed bare The Doubling Cube. Og det betyder, at hvis du er i tvivl om, hvis råd er i tvivl om hvid skal tage, så skal han, uanset om han synes det er et pas eller et take, så skal han dobbelt. Han har altid en dobbelt. Hvis han er i tvivl om, at det er et take, så har han altid en dobbelt. Og det forklarer Kit Woolsey rigtig fint. Jeg kan sende dig et link til dig. Men han forklarer, han siger, hvis Muji kommer hen til dig og siger, den her position, det er et pas, og jeg er ligeglad med, hvad XG siger, og jeg vil spille med så mange penge, som du har råd til, for at bevise, at det her er et pas. Hvis ikke du med det samme kan sige, sæt dig ned, så kan det aldrig være too good. Der er aldrig too good, hvis det er tvivl om den take eller pas. Hvis det er tvivl, så er det aldrig. Og det er det samme også med too good. Hvis du er i tvivl om den er too good, hvis du ikke helt ved om den er too good eller ej, så skal du også stoppe. Fordi det kunne jo være, at modstanderen også er i tvivl om det samme. Så. Men ja, så den her position, den er meget god at have. Meget godt at vide. Også meget godt at vide, hvad man skal gøre. Og jeg vil lige vise, at hvis man gør sådan her, denne position her, skal vi se. Double 5 blitz. Ja, det er dobbelt 5 blitz, men det kan opstå på mange forskellige måder. Så egentlig, det eneste, der er sket, er, at Hvid er flyttet frem her, og Rød har fået det her punkt, og så står man her. Hvid har flyttet 1-5 for eksempel, og Rød slår 5-5. 5-1, yes. Og denne position, der styrtdykker vinderprocent. Fordi nu er det åbent her, og lige så snart hvis Hvid er heldig at få et anker, så de her to brikker her, de er sat ud af spil, og det er svært at spille der, så Hvid har gode chancer, hvis han kan få anker. Men det ved vi endnu ikke, fordi Hvid er her, og Rød vil gerne starte med angreb her. Så cube action 0-0 til 5. Ja. Det er jo egentlig det, der er forskel på en blitz-position og en prime-position. Ja, men det der var den her position har begge dele i sig. Den kan blive til en blitz, men hvis blitzen ikke virker, så har han allerede strukturen. Her er det en blitz-position. Og det sjove er, at gammon-procenten er det samme. Gammons her og gammons her er det samme. Den vinder lige mange gange gammons. Men hvad med cube action? 0-0. Jeg har faktisk sendt den til dig før, Mohammed. Du. Ja, det gør jo ikke nogen. Jeg har også glemt det. Jeg doubler ikke en 0-0, men hvis jeg var BU, som Rød er BU, jeg doubler. Perfekt. Og det er præcis sådan det. Ja, sammen her, fordi det er præcis sådan det. Og det er også fordi, at hvis du er bagud, også hvis du er bagud 2-0, så er det bare så svært for modstanderen at bruge dobbelttagning. Det er derfor. Man snakker så meget om det der med, hvorfor man skal passe på, når man er bagud. Men i en lang kamp, hvor man er bagud 2-2, men hvis det står 0-0, og man har dobbelttagning, hvor er den hen? Den er lige der. Okay. Ja, så hvis man har dobbelttagningen herovre, og man overlever det her punkt her, og man får det her punkt, så er det så meget modspil, og det står 0-0, så kommer jeg ret dobbelt til 4. Men hvis man fører med 2-0 til 15, for eksempel, 2-0 til 15, så allerede det er i sig selv nok til, at man holder igen og er nær med dobbelttagning.
Og i og med, at rød ved, at hvid skal være nær med dobbeltterningen, så kan han sende dobbeltterningen til 2 i den her position. Hvad så nu? Ja, hvad betyder det her? Hvad betyder det, at man flytter den væk op? Det bliver lidt nemmere for at bare hitte den. Ja. Fordi den er pas 4 og 6-2 og 5-3. Det er også helt. Ja, Ellers så vil det være meget aggressivt. ja. Det er en af de sværeste ting, når man skal undervise det, der placerer alle de der ting i rigtigt. Skåren og terningen og brikken. Ja. Fordi når man flytter noget forkert, så, så går hele forklaringen i stykker. Ligesom når vi sætter positioner op, taster ind, og så har vi... Har en meget spændende position, så har man glemt at stille brikken på baren. Ja, eller man har glemt at placere klubben rigtigt. Ja, eller så skårene omvendt. Ja, loopside, ja. Og brikken, der skulle have været på baren, er her. Ja, nemlig. Alt muligt kan du vælge. Hvordan er kaffen i dag, som den plejer? Jeg har lavet den, så den er lidt stærkere, end den plejer. Godt. Nå, jeg prøver en så. Du får chancen, Jeg Christian. tror, det er dobbeltpas. Dobbeltpas. Og det er også der. Yes. Og... Må jeg sige noget? Fra rød, eller hvad? Ja, Grunden til, jeg tror nok, du har kendt facit. Jeg vil gerne sige noget, inden du siger det. Altså førhen, der var det jo no double take, ikke? Eller selvfølgelig er det take, og det er no double. Hvis det er rødt, der vil det skal. Hvis det er rødt, Ja, måske vi kan bare tage det. Det er da mærkeligt, hvis vi gjorde det er da ikke Ja, det er det. Vi vil gerne dobbelt måske take. Ja, du er i tvivl om den take, men det skal i hvert fald Og så dobbelt. hvis vi skal bare tvivl, at man skal doble, man skal tage det, eller vi doble. Ja. Og det er Kit Woolsey forklarer faktisk i sin artikel, med præcis det der, er, at mange bliver forbavset over, hvor stor selvtillid han har, når han dobler. Men det er ikke fordi, han egentlig ved, om doblingen er så stærk. Han tænkte bare, men han kan ikke finde ud af, om det var en take, så nu dobler han bare. Og derfor så dobler han jo med en stor selvsikkerhed. For han kan ikke finde ud af, om det er take, jamen så må jeg doble. Men det er en af de mest nyttige regler at fortælle nogen. Det hedder ikke Murphys lov, men Woolsey's lov. Det hedder Woolsey's lov. Ja, og jeg for nylig der lavede jeg en artikel, som jeg... Der var den også med. Mine artikler om dobbeltterning, som kom på hjemmesiden. Ja. Der forklarede jeg den også. Ja. Med tungen lige i munden. Ja. Så må sige. Ja. Men altså nu er det jo blevet en dobling, men det er stadigvæk et take. Ja. Men hvad så? Nu? Sådan der mener du. Ja. Altså, Ja, så han åbner med det kan være hvem som helst. Men i stedet for at spille 5 ned, så bliver der spillet 2 ned. Det ændrer en del. Men det irriterer mig, fordi at der er en 4-2-åbning. Det er derfor. Okay. Mens det er en 3-2-åbning. Ja, okay. Men hvad så nu? Hvor han spillede 2 fra midten i stedet for 5 fra midten. 4-2. 6. Jeg tager det. Ved 0-0. 0. Ja. Er det en doubling? Er den her position? Ja. Hvad gør I? Jeg dobler ikke nu. Du venter. Dobbler ikke? Ja, jeg dobler ikke. Hvad med dig, Christian? Jeg venter også. Jeg kan ikke finde dobbelt endnu. Det er altså rød, der er på rulle, ikke? Ja, det er rødt Ja. og roligt. Dobbelt pas. Dobbelt take. Er den der blevet pas nu? Der er et ekstra blot derovre. Ja, men det er ikke et pas. Men den er bedre. Ja, den er bedre. Den er bedre, ja. Den er bedre. Hvornår bliver 5-5 blitzen så dobbelt pas? Her. Sådan der. Det er et pas. Ja, men altså med en mand på banen, mener jeg. En mand på banen, så er det den her. Det er et pas. Ja. Og den her, det er sådan... Altså, det står faktisk deroppe. Fordi Klip Ejner og jeg har snakket om den. Fordi, mens det står deroppe, at det er marginal, om man tager den eller ej. Den her.
Og den er jo meget mere sårbar, fordi man står og skyder. Men det er ikke rigtigt. Altså det her, det er... Men hvis hvid fører i kampen, hvis rød fører i kampen, så kan man godt tage den her. Det viser, hvor meget man kan tage med dobbelt 5. Og grund til, at man kan tage rigtig meget med dobbelt 5, når man er bagud, det er fordi, at gammelchancen er høje, men vinderchancen er små. Jeg skal lige altså for rød. Forstå det. Rød er på rulle, og det er hvid, der fører. Rød er på rulle, og rød fører. Ja. Og røds vinderchance er mindre end de der dobbelt 3 blitz, som vi snakkede om før. Ja, okay. Vinderchancen er typisk omkring 60%, 60-62. De gode, den er lidt højere nu, fordi det er en god dobbelt 5 blitz. Så det er sådan 63% vinderchance, tror jeg. 63-64 måske. Og hvis rød nu fører i kampen, vi kan bare give sådan en 3-0-føring her. Så her kan hvid tage. Og grunden til, at hvid kan tage den, det er fordi, at når vinderchancen er små, og man har dobbelttagning herover, når vinderchancen er høj for hvid, så skal man skal huske, at når dobbelttagningen ligger herover, så skal rød gå hele vejen og skal vinde 100%. For vindpartiet skal man vinde 100% af tiden. Mens hvid, det der skal til for, at hvid kan vinde partiet. Hvid skal ikke vinde 100% af tiden. Hvid skal jo bare op nok til, at modstanderen passer. Og det er langt fra 100%. Så hvis hvid allerede starter med 40% vinderchancer, og rød har 60, så mange af de der 60 er gamle, så det er derfor en dobbelt. Men de der 63%, så skal han jo klatre fra 63 op til 100. Det er 33. Det er 37 trin op. Mens ham, der har de der 37%, han skal jo bare op på mindre end 70 for at kunne tage den, og endnu mindre, når han er bagud. Så han har faktisk færre trin at gå op for at vinde kampen, end rød har. Så selvom det ser håbløst ud, så er hvid en easy take, hvis han er bagud her. I det hele taget er det meget svært, når man har et punkt. Det er derfor, jeg har tegnet det her. Det her det er et punkt. De smiler, og de holder hænder, fordi de er trods alt et punkt. Men hvis den brikke ikke er deroppe, så lever et punkt ingenting. Hvis hvid er inde, så lever et punkt ingenting. Så rød et punkt her lever kun nu, hvis hvid er på barn. Sammen, og 2 punkter. 2 punkter lever lidt mere, fordi så kan hvid være der, og så holder den jo på den brik. Så 2 punkter er meget bedre end 1 punkt. Men stadigvæk, jo flere huller det er i osten, jo mere kan man tage dobbelt til. I samme øjeblik, vi begynder at lave vores dybe punkter, specielt når vi har lavet vores 1 punkt, så mister vi også et væsentligt våben. Vi mister at kunne prime modstanderen. Vi kan ikke prime modstanderen mere. Men så kører vi meget mere fokus på at blitze modstanderen. Men når blitzen fejler, så er det løb versus løb, og han kan prime os, og vi kan ikke prime ham. Så han har ligesom 2 håndgranater, og vi har kun 1. Ja. Og så er vi ikke så glade mere. Ja. Vel? Altså. Ja. Og det ligner ikke, at hvid har noget. Men lige så snart hvid kommer ind og forgør sig, så kan der starte udviklingen. Og derfor hvis en position er bedre end det, så lad os nu sige, at igen dobbelt 3, der er det dobbelt 5 blitz. Så lad os nu sige, at rød også har startet nu. Sådan. Så dobbelt 5 blitzen er kommet senere i spillet. Så lad os nu give hvid et eller andet. Så vi giver hvid det her. Den her position her er meget stærkere for hvid. Fordi nu er udviklingen allerede startet. Det er det problem, man har i det andet, altså i den oprindelige position. Så var problemet, at hvid skal ind, og så udvikle noget bagefter. Men her har han allerede startet udviklingen. Så lige så snart han kommer ind, så er det ballade for rød. Så selvom rød nu har spillet bagmænd og lavet 8 punkter,
Så står hvid bedre nu end før, fordi hvid har struktur. Men en væg her, vi plejer at have det her. Jo, men men jeg mente, altså den her position opstår, denne position. Ja, man skal høre, hvordan det lyder. Ja, det er jeg godt nok også spændt på. Altså 6-2, dobbelt 5. Det er jo den yderste passable kraft, der er blevet lavet i dag. Nå, det er godt. Sådan der. Det er en helt anden. Dans. Ja, Præcis, ja. Det er 6. Det er en klassisk. Det står i. Nu er det hele med alle sekserne. Pas 2, pas 1. Ja, pas 2 hitter ikke. Pas 2 laver nyt punkt. Tror jeg. Det ved jeg faktisk ikke. Nej, dobbelt 2 hitter nok. Ja, dobbelt 2 hitter. Den hitter der. Yes. Det er rigtigt. Det er mange ting, der hitter brik nummer 2, og det er derfor, det er en stærk dobling. Men hvis det bliver her, du mener, at det er en take, det vil? ja, og det her er også en take. Det tror jeg også er en take. Og stor forskel på, om hvide har en udvikling, eller hvide ikke har en udvikling. Altså, uden punktet der, så har rød en kæmpe udvikling relativt til hvid. Ja. Og nu er det ikke så meget. Ja. Han har skudtrussel, men udviklingen er nogenlunde ens. Ja. Så den vi startede med at snakke om med dobbelt 3 positionen, den var meget scoresensitiv, meget scorefølsom. Men dobbelt 5 blitz er endnu mere scorefølsom. Meget, meget scorefølsom. Fordi vinderchancen er så lav, som sagt. Mens løbespil er det modsatte. Løbespil er ikke så scorefølsomt. Løbespil, man skal tage stilling, man skal altid kigge på scoren, også i løbespil. Men den flytter sig ikke. Hvis du tager en stærk løbespilposition, hvor du fører med 100-112 pips, så kan du godt gå på det ind i XG og manipulere med matchscore, og så ser du, at de tal, de flytter sig ikke så voldsomt. Mens i en dobbelt 3 blitz flytter det sindssygt meget. Altså helt vanvittigt meget. Prøv det. Altså prøv at gøre det, og så se hvor meget det flytter sig. Fordi jeg kan stadigvæk, selvom jeg har gjort det mange gange, stadigvæk sige sådan, hvad, 200? Altså sådan helt vildt meget, bare på 1 point. Du giver bare forsvar, den der bagud 1 point mere. Så flytter den sig. Og så kan man så sige, så tror jeg da fanden, det er så svært et spil at lære. Ja, ikke? Altså. Fordi folk spørger mig jo tit, dobbeltterning, det er det, jeg er svag til. Så siger jeg, jamen det er jeg også. Ja, du er på landshold, ja. Og de andre på landshold, de river sig også i håret over det. Ja, alle gør det. Men så det man prøver at gøre, er, at man siger, hvad ved man? Den tidligere svenske verdensstjerne, når han blev dobbelt, det hver eneste gang, så gjorde han sådan, så kigger han over på scoren. Det var hans vane. Hver eneste gang, det blev dobbelt, uanset om man lige har kigget på scoren, så kigger han en gang til på scoren. Vi er sikre. Ja, og så forholder han sig til, hvad er det, scoren siger om, hvor meget han kan tage den position. Ja. Og det, mens når du flytter, altså brickflytning, checkerplay, det er ikke så score på følsomt. Der er mange, der snakker om, at vi er bagud, så vi skal tage en større chance og så videre. 1-2 i åbningen for eksempel. Ja. Men det er sådan, det der var det små forskelle i forvejen. Ja. Men det er mange... Og 2-3 også. Ja. 2 ned. Ja, præcis. Men jeg mener, at mange, netop fordi at folk har hørt så meget om det der med, at landskabet forandrer sig. Kan du tage kanden med? Kan du også give nogle anbefalinger til pas 4? Pas 4, yes. Fordi det er også lidt i score. Ja, jeg kan lige vise dig noget, fordi det er jeg har lige sagt, at checkerplay ikke så påvirket af score, men det her er faktisk lidt. Altså 5-1, vi siger 5-1 til rød. Ja, nej, jeg skal lige have det med. Det er 5-1 til hvid. Ja, 5-1. Og så slår rød pas 4. Så hvordan spiller man pas 4 her? Og jeg har lige givet et hint, at matchscore betyder noget. Er det den her matchscore? Nej. Sådan der. 0-0. Og hvad siger du så? Pas 4. Ja, hvordan man spiller for pas 4. Jeg har ikke terninger.
Skal gæsterne først? Jeg hitter med dem, og så går 2-1. Jeg tror også, jeg med kan dømmer. Skal vi lave 3-punktsbord? Hvad er det, du gør? Sådan Ja, her? sådan der. Sådan der gør du. Det sjove var, at de stod sådan. Ja. Hvad siger Men du, nu- Frederik? The force with Ja, jeg spiller det. Ja. Med alternativ, det er at gå frem og gå ned i stedet for, ikke? Det må være alternativ. Ja. Ja. Jeg ville gøre det samme med 5-5 i hvert fald. Men hvis det bliver for eksempel, at det er en løbespil, eller det er rødt mangler kun et punkt. Ja. Yes. Ja. Altså, vil du sige nu? Bum, bum. Når du laver 4-2. Ja. Ja. Altså, XG, og derfor gør jeg det også. Altså, XG flytter 2 frem sådan, og tager 2 ned. Men hvis XG er bagud, så vil anke. Jeg vil lige sige, det kommer an på, hvem jeg spiller mod. Okay. Men altså, det er også fordi, at det bliver et meget sjovere spil Ja. at lave 2 punkter i bordet. Ja. Meget sjovere at spille. Men nu kan jeg ikke lige huske det, altså. Men jeg mener altså, at... jeg er faktisk lidt i tvivl, men jeg mener ikke, at det her er en dobbelt. Altså, hvis det bliver danset. Det tror jeg heller ikke, det er. Det er i hvert fald en stor ting. Men man kan godt doble, hvis man er bagud. Og i og med, at det bliver danset en fjerdedel af gangen, så dobler man der, fordi man er bagud. Så i og med, at man har en dobling, så vil man søge den dobling ved at flytte 4 sådan. Men det, jeg vil vise ved det andet træk, er, at det her er sindssygt stærkt. Det er sindssygt stærkt. Fordi hvid tror jo ikke med at lave et anker. Rød har anker og fører i løbet. Så rød fører 10 med 10 pips, Ja. og hvid har ingenting. Så hvid kan jo begrave bagved og lave punkter. Jeg vil altid vælge det der i DNP. Ja. Og hvis jeg var 2 væk mod 4 væk, så ville jeg helt klart også vælge det der, selvfølgelig. Ikke? Men når jeg spiller, og min modstander slår dobbelt 4, og spiller sådan her. Ja. Hej. Så og rød spiller dobbelt 4 på den måde, så ved jeg ikke, jeg ved simpelthen ikke, hvordan det egentlig, jeg har tænkt at vinde det her spil. Vi har kun slået 1 gang hver. Ja. Fordi, hvad er min plan om at vinde? Jeg er bagud i løbet, og jeg har ikke et anker. Han har et anker. Jeg kan ikke prime, jeg kan ikke løbe. Jeg kan ikke angribe. Ja. Så hvordan skal jeg vinde? Nå, men jeg skal håbe på at slå noget, som han allerede har slået. Så du giver bare hånden. Og så har vi 50-50. Så du ved, hvis jeg slår 6-5, så nu har vi 50-50. Men jeg skal først slå godt og få 50-50. Så i og med, at rød står så godt, ved at bare gøre sådan, så hvorfor ikke gøre sådan, i stedet for at angribe? Men hvis de angriber, så angriber her, så kan jeg godt se, hvordan jeg vinder. Altså her kan jeg godt se, hvordan jeg vinder. Også hvis jeg danser, kan jeg godt se, hvordan jeg vinder. Jamen jeg skal ind på en eller anden måde, så skal jeg holde på de her 2 brikker. Må jeg så spørge en Ja. doubling? Fordi du sagde, at hvis rød bliver bagud, det kan vi doble. Hvis det bliver for eksempel... Jeg kan ikke den her position så godt. Jeg tror, man kan godt sådan tænke. Altså, hvad hedder det? Har du nu fået din kones tøj på igen? 7. Nej, det er 7. Jamen. Hold op med at gå i dametøj. Jeg har kun Tomomis sweater, ikke? Op så. Hvad er det for nogen, du skal bare lade? Så, er det en doubling nu? Hvad? Er det en doubling nu? Altså 2-5. Rød 5. Ja. Altså husk, det her det er jo dobbelt 3. Det er dobbelt 3. Det er dobbelt 3 billet. Ja. Og det her, det er jo mega stærk dobbelt. Så hvor meget er det her dårligere? Man har jo man har samme antal punkt, og så det der er blevet lidt dårligere, og det er blevet dårligere. Det blev meget dårligere. Ja, hvordan laver man lige den der? Nå, det er pas 4, ja.